til episode 12, hvor det kun bliver en Survival Games video, eller en Super Smash Mobs video, synes jeg i hvert fald. Hvad siger du? Hvad siger du, Gabriel? Er det begyndt? Gabriel, han forstår ikke noget. Jeg er ikke engang klar. Nå, men vi spiller Team Super Smash Mobs i dag. Det bestemmer jeg. Ja. Fordi det er mig, der har flest subscribers af mig og Gabriel. Jeg er ikke engang klar til at tage. Kan du ikke? Nej, men så sidder jeg bare her og tager lidt. Hvad fanden var det, du ville sige? Burde vi egentlig ikke først gå ind i et game? Nej. Så ser jeg lidt, hvad der sker, når vi skal starte. Det kan jeg se lidt med her. Er vi enige? Husk nu lobby 1. Lobby 1. Prøv at se ham der, han falder ned der. Det er Gabriel! Nu kan jeg se, hvordan det er Gabriel! Hvad var det, vi skulle spille? Super Smash Mobs team. Er der kommet teams? Yeah. Team. Så jeg var... Jeg skal lige vente. Server 15 kan, fordi vi skal være 4, man kan kun være på. Server 13. Hej YouTube. Vi kan lige server se, 13. Hvad vi gør i starten. Ja. 13? Ja. Hvordan vi kommer ind i game. Server 3. 13. Okay, hvor? Jeg er 13. Ja, der er joinet. Jeg tror, jeg joinet server. Ja. Kom, vi skal højreklikke. Når vi er sammen. Jeg vil være en... Jeg skal være mit... Place. Jeg sparer op til en, lige nu sparer jeg op til en roof. Nej, en snowman. Seriøst, jeg har en blaze. Jeg har en blaze. Ej, hvorfor tog jeg ikke en blaze? Den er også mega god. Endermanden er faktisk ikke så god. Det er mig, jeg kan dræbe min egen teammate. Lad være. Det kan man med ild, når man er... Ej, der er køer. De pisse tjerne kører. Gabriel, jeg har prøvet, hvor jeg vandt, hvor jeg overhovedet ikke havde mistet. Hvor jeg ikke havde mistet et... Jeg hader de der kører. Jeg har prøvet, hvor jeg ikke mistede sådan et liv. Goddammit, godt. Jeg har prøvet at vinde en runde, hvor jeg ikke mistede et liv, altså over i den der side. Den der tæller, hvor langt, så man må være med. Blade, den er mega god. Ej, nu er jeg allerede død 2 gange. Jeg kom til at teleportere ned i vand. Kom til. Jeg synes, at Blaze det er det allerbedste mob, en af dem i hvert fald. Og en af de allerirriterende steder at kæmpe mod. Og især når man selv er en, så er det irriterende at kæmpe mod en. For man kan ikke bruge ild på hinanden, så det er godt. Jeg har ét liv tilbage. Jeg har ét HP tilbage. Okay, skal vi sige et liv? Når vi siger et liv, så er det sådan en, hvor mange gange du død. Og så, når vi siger HP, så er det, hvor mange liv, man har tilbage. Jeg er fuld HP. Nej, jeg kom til at dræbe mig selv. Ej, jeg er dårlig. Jeg har kun mistet et liv. Forstår du godt, hvad jeg mente der? Hvad jeg sagde? Det der med, at vi siger HP, når vi... Det der liv, vi har nede. Livbarn. Og... Det forstod jeg ikke. Ej, det er gul team med det. På den måde, HP, det er det, vi har lavet livbarn. Og liv, det er det, vi har deroppe. Luffy Kronen. Jeg taber, vi taber så meget. Det var fordi, jeg glemte at tage min blaze. Næste gang bliver vi blaze team. Hvis jeg overhovedet har den, jeg tror, jeg har den. Hvad koster den så? 8.000 gems. Jeg tror ikke, jeg har den. Har du haft så meget? Det tror jeg, men det tror jeg ikke, jeg har. Jeg spillede i måske en uge for at få fat i blazen.
Og jeg spillede kun Super Smash Bros. Grunden til, at jeg fik Mineplex. Grunden til, at jeg overhovedet fik Mineplex, det var fordi, at at jeg så Super Smash Mobs på YouTube. Nå, men nej, jeg har ikke blæsen. Jeg kan også vælge at være en Enderman eller en hund. Hvad bedst? Skeleton, Iron Golem, Spider, Slime eller Spider. Enderman? Skal vi prøve en runde, hvor vi vælger starter tingene? Det kan vi gøre bagefter. Nu skal vi lige være et spider team. Kan du være en Enderman? Ja, men den er dårlig, synes jeg. Og nogle mobs kan du være. Jeg kan være en wolf, jeg kan være en Enderman. Jeg kan være helt op til Enderman. Herfra. Kun. Jeg kan være både Blaze og Ulv og Enderman. Jeg skal til at spille noget mere af det her. Jeg gider ikke sidde og optage det, mens jeg er ny. Jeg vil ride. Kan jeg ikke ride på dig, selvom du ikke er mit? Kom nu bare. Mount. Hvis der er en, der ikke er Blaze. Der er ingen, der er Blaze. Fordi så skal jeg altså lige være Blaze, fordi så smadrer jeg dem. Jeg vil faktisk sige, at Blaze det er det allerbedste. Men jeg prøver at spare op til Wither Skeleton, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad jeg sparer op til. Hvad vil du have på at komme? Er Sky Squid god? Den er ok. Vi ikke nå. Okay, men er den bedre end Snake? Nej, Slang. Ja, Spider. Ja. Alle er sådan set bedre end Spider, synes jeg. Så køber jeg Sky Squid. Altså, jeg går efter netter mobs, helvede mobs. Er de bedre? Det vil jeg sige. Ej! Det skulle du sige før. Nu har jeg kun 3 gems tilbage. Jamen, det er bare mig, der går efter, men det er ikke sikkert, at du ved det. Hvad kan den her? Den kan gøre det samme som Blaze. Jeg kan lige vise dig det. Den kan gøre det her. Hvordan gør man det? Hvis du har en økse, skal du bruge den. Hvordan? Så skal du bare højreklikke med den. Jeg kan også kaste noget blocks. Og så kan jeg fly. Nej! Der er en anden squid. Wow! Der er en spider. Den kravler rundt oppe. Der er alt for nødvendigt. Vil du godt være terraria? Der er en bombe, der synger Hallelujah. Hallelujah. Nu kunne eller nej, det gør den ikke. Jo, det tror jeg, den gør. I've come down for the world. Jeg har kun været død én gang. Jeg har 3 liv tilbage. Nej, hvad laver jeg? Jeg er allerede død. Hvorfor? Det er Blaze mod Blaze. Det er Æderkop. Mod Æderkop, og det er Squid mod Squid. Nej, for jeg er død. No. Men før var der ellers to af alle mobsene. Jeg både Æderkop og Blaze. Og... Halleluja! Et barn er født i Bethlehem. Au! Halleluja! Du er godt nok blevet skør, du er. Jeg tror, banana vinder igen. Banana! Håber du får din morgenmad. Banana! Håber du får din... Det der var så sjovt ud. Hvad for noget? At jeg kom og gjorde det der med den? Ja, det skal du sige på min video.
Vi stod bare, og så klong, og så kling. 10 minutter stopper ved videoen. Gør vi ja. Det? Det her er min yndlingsbane, du ved det. Det var smidt, men jeg er bare blevet dårlig til at spille den. Hvor lang tid siden, jeg spillede det her. Se, jeg er nede under. Jeg er nede bedrock. Der er bedrock nede under lavaen. Jeg er også dernede. Og jeg vil være under det. Altså under det hele. Hvis man kan. Det kan man godt. Nu er jeg under det hele. Det er altså også under alt i den her verden lige nu. Hvor jeg står også et, på et sted, hvor der er mursten under verden. Mhm. Dyb. Det er nok. Det er mere. Nu dræber jeg mig selv. I like to play. Nej, der er to steder. Jeg forstår ikke, hvorfor banana altid vinder. Det er banana. Jeg hader banana. Banana. Ej, kom over. Hvad skal over, vi lave i næste video, hvis vi laver en? Det ved jeg ikke. Det kan vi tale om lidt senere? Banana. Håber, du får en god morgen, gave. Banana, du er så græd. Jeg hedder Banana Team. Men jeg elsker banana. Den her gang, jeg prøver at være spider. Vi er ikke sammen mere. Jo. Hvis du gerne vil have, vi ikke er sammen. Ej, de der... Men de koster også mega meget, de der overpower. Jeg vil være på team med Blaze. Prøv lige at tænke på Chicken, ikke? Ja. Og Blaze. Prøv at tænke på Chicken. Og Sir Ship. Når du har fået alle dem, der får du Sir Ship gratis. Og det er den bedste. Ved du godt, der er en, der har det? Den, fordi det har jeg set. Mm. Ja, og så er de bare utrolig gode. Jeg tror ikke, der er nogen, der har tabt med den. Men tror, det har været flere. Jeg klikkede på Blazen. Skal vi ikke sidde og nørde det her efter den her video? Jo. Nørde det? Jeg har nørdet det her totalt meget. Ved du godt, hvor god jeg har været? Jeg har været sådan... Jeg havde fuld liv på min hotbar, altså HP, og så havde jeg fire liv. Og så har jeg fuld liv, altså på det... Det var jeg dårlig til. Jeg allerede mistede liv. Jeg var på et tidspunkt, hvor jeg bare dræbte alle en gang, og så dræbte de sig selv alle de andre gange, fordi de ikke kunne klare mig. Og så wait-skyttede de bagefter. Der er spider-team. Nej, det er der ikke. Nej. Jo, der er et spider-team. Nej, der er en blaze efter mig. Hjælp mig! Sidst. Den går kun. Konstant. Hvad lille piggy? Lad nu være. Hvad laver du? Grunden til, at jeg er så dårlig til det her, det er fordi, jeg ikke har spillet det i lang tid. Det samme med Monada Gaming, tror jeg også. Så han aldrig har været god til det, så griner jeg. Halvdelen af hele den her runde, det er edderkopper. Og så er der en gris, og så er der en blaze. Ham der blazen, ham hedder jeg. Ja, det gør jeg også. Han er pissirriterende. Jeg skal have koteletter. Gris, lad være med. Skal jeg have koteletter? Varme. Koteletter til aftensmad. Jeg skal have koteletter til aftensmad. Jeg står bare ja, hvorfor fik jeg ikke lov til at få koteletter? Hvad, den der gris, den er begyndt at rådne op, så vi får rådne koteletter i aften. Desværre. Den har lige lavet grisunger. Jamen, så tager vi bare dem. Jamen, de røg ud af kæft. Grisunger. Hopper ned. Spider, hvordan giver du gift? Jeg er din hager. Han skyder pil, altså du skal bare holde sværet inde. Beskyt dig med, med sværet. Giver det gift? Ja, så kan skyde du med giftpil. Jeg er død. Jeg vil have kolde letter i aften. Kom nu, dræb. Bare Jeg er død af.
du, at koteletten hoppede ned? Kristian hoppede ned? Okay, skal vi prøve med starterkit nu og se, om vi kan virke? Ja. Starterkit er faktisk ret godt. Nej, vi skulle have starterkit. Hvad er det? Eller hvad for? Det er skeleton. Nej, det er ulækkert. Det er ulækkert dårligt. Så tager vi bare spider. Jeg er bedre til Blaze, end jeg er til spider, men spider er nummer to. Spider er min nummer to yndlings. Altså, som jeg har. Hvordan kravler man op ad væggen? Så skal du bare holde shift ned på en væg. Fedt. Og man kan gøre sådan her, Gabriel. Skal lige lidt gift efter den her. Ah. Jeg er så vant til, at jeg bare kan hoppe ned og bruge min økse. Jeg hopper ned med vilje der. Jeg er MO-pro til det her. Jeg er MO-pro. Så er det de store drenge, der skal det her. Det er MO-pro. Faktisk, den her gang er jeg bedre end dig. Nej, det er bare fordi, at det bliver ved med at gå imod dem der. Fordi at de kan se det på mit navn, og de kan ikke lide mig. Ah! Det er bare... Nej, jeg nåede det ikke. Nu er vi lige. Jeg tror bare, det er på grund af mit navn, og det kan de jo se, at der står Løv i gråden. Ja, så. Au. Lad nu være, blæksprutte. Det er julekul. Hvorfor går de kun efter mig? Blæksprutte. Blæksprutten går kun efter mig. Blæksen går næsten kun efter dig og mig. Den går kun efter dig og mig. Jeg har det. Hey, tror du ikke det der bananateam, det er de brødre? Eller et eller andet, fordi at de hedder nærmest det samme. Prøv at se. Jeg tror også, de hedder. Brødre, jæg. Altså, prøv at læse. Prøv lige at læse det, de starter med. Brødre. Brødje 248. Brødje kan bare version 2. Men det, jeg tror også, de hacker. Ja, det... Ja, bane. Altså, okay, det her det er det sidste game. Jeg har vundet på den her måde, hvor jeg har dræbt min teammate. Hvor jeg nåede at dræbe min teammate lige inden jeg dræbte ham den anden. Så kom jeg til at dræbe min teammate. Nå, hvad? Nu tager really jeg en slime. Cool. Nu tager jeg her slime. Så bliver jeg til en, og så skal jeg blive til en giga slime. Når jeg spiser nogen. Ja, yeah, jeg fandt 5 TNT! Yeah! Jeg har 40 TNT. Det er jo, det er cool. What? Det ser så dumt ud, det der. Du kaster bare TNT ud. Prøv lige at se her. Er jeg en endermand lige nu, Gabriel? Nej. Er jeg ikke en endermand? Prøv at se. I'm teleport! Nej. Teleport! Du er ikke nogen endermand. Det er du. Du var en slime lige før. Du er en creeper. Nej. Slime. Skal lige prøve det her. Hej slime ven. Du er min ven. Ej! Han kan hjælpe os rigtig... Lad være! Han er min bedste ven. Ej, lad lige være. Nå, jeg troede, det var dig. Ej! Nu er de begge to blazes. Ej, er de? Hvorfor tog du ikke blazes? Fordi jeg er ikke glad, fordi jeg så, der var to blazes. Hubert, kan du så stoppe? Hubert, han gør sådan, jeg dør. Det er ikke Hubert. Jo! Han ringer. Er det der? Nej! Det er jul, det er cool. Det er jul, det er ikke cool. Skal de? Se, de er ikke engang døde endnu, de hacker. Nu dræber jeg dig. Nej, slide den! Jeg er god til teleport. Ej, jeg elsker den her endermand. Du skal bare holde shift ned, så teleporterer du. Skal man? Ja, det kan man. Farvel, Blaze. Nej, Blaze. Yes, Blaze. Ej. Vil du se mig teleportere? Så er den jo god. Ligesom prøv at se her. Gabriel, hvor er du?
Prøv at kigge op på en ø. Der er nogle små øer. Sådan en kyr hvide. Jeg prøvede at komme op til dig. Du kigger bare ned på mig. Det er jul, det er cool. Det er cool. Du er ikke cool. Det er jul, det er bul. Jeg er tul. Og jeg rimer på gul. Nej, du gør ej, for du er en steg. Vi skal steg. Altså, prøv lige, du skal til at ændre, mand, den her gang. Du skal holde shift ned og kigge derhen, hvor du gerne vil stå helt stille. Det tror jeg ikke på. Jo, det er cool. Det er jo, det er cool. Jeg har ikke flere ændre. Det er fisten, der er gul. Prøv at se her, jeg er en ændre, mand. Ses! Nej, jeg kom til at skyde mig selv ud over verden. I believe I can fly. Hello. Skal jeg teleportere mig op til fladet? Ja. Prøv at se. Og var det shift, man skulle holde? Ja, men du skulle kigge derhen, hvor du gerne vil, og du skulle bare stå helt stille. Jeg kan ikke. Så er det det der! Det er jul, det er cool! Festen, der er cool! Du skal bare dem, der kommer ned. Det er jul, det er cool! Haha, noob! Ah, han skader! Han hacker! Det er jul, det er cool! Festen, der er cool! Se! Kan du ikke se, han hacker, mand? Jo, det kan jeg selvfølgelig! Teleport! Hej, Gabriel! Importerer nu. Det er jul, det er cool. Au, ja! Au, der er gift. Jeg gør det der. Det er jul, det er cool. Det er jul, det er cool, for festen den er gul. Cool. Altså, hvis man kunne stå i fred, så kunne man så den her Enderman, altså mega overpowered. Bortset fra, bare der er så mange hækker her. Jeg angriber ham bagfra, så skub ham ned, for han skyder mig. Angrib ham nu, spideren! Angrib spideren! Det er jo, det er cool. For festen, den er gul. Jeg prøver lige at komme over til dig. Jeg prøver bare over til dig. Ah! Jeg teleporterer! Ah! Han skyder bare på dig. Ah! Ah! Jeg teleporterer ind igen! Det gjorde jeg også! Nej! Jeg bliver aldrig hissig over sådan nogle spil. Lærer mig at blive hissig. Ah! Skeleton. Danan! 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 Jeg har kun et liv tilbage. God rocking Danan! Jeg gemmer mig bare her. Animals and jump. En ending and the penning. Okay, hej, det var det for episode 12. Vi ses.